Lasse tager telefonen. Det er Johan, der har ringet. Johan siger, at Abdullah er på vej hjem fra skole. De har planlagt at vente i skoven, hvor Abdullah ikke går forbi. Der vil de overfalde ham, fordi han er anderledes. Abdullah er på vej hjem fra skole. Helt normal tur hjem. Han har ingen idé om, at han snart bliver et offer for racisme. Pludselig stod der en Lasse. Han vender sig om for at løbe væk. Men så ser han Johan. Lasse går troende imod ham og råber meget racistiske ord. Oliver går hen ad stigen. Pludselig ser han, at Lasse og Johan er ved at overfalde Abdullah. Johan er meget bange for Oliver, så han flygter. Karma rammer ham hårdt. Oliver siger til Lasse, tænk hvis det var dig, og beder Lasse om at sige undskyld.